Sådan der, så fik vi endelig det låg af. Jeg valgte at skip filmningen af lågafmonteringen. Det tog for lang tid. Og vi får både gulvtæppe og skummadrasser hele skidtet med. Hvor der er luksus. Men mere skum. Og et hav af skruer. Og så har vi der lige et lille magasin. Øl og bitterret. Der var den første. Og en lille bitte M11'er. Jep. Det skal nok gå hen og blive sjovt. Og en lille gun inside. Landmine. Yep. Altid sjovt, når der står landmine oven på en gang skumgummi. Max. Yep. En god chat af dem der. Så faldt lidt ud til siden. Du er ikke kedet, da du pakker det her ind, men nu er ikke. Der er sådan en svag mistanke om. Så er 2 minimumsdice, og så sidder jeg fast. Sådan der. Så landminæsken. Og er det M11 Så er vi nede til de 2 små babyer. Det skal nok blive sjovt at se. Ja. En lille shootgun først. Det skal nok gå hen og blive skægt. Og en baby mere. Ja, du får en yderligere video senere, når jeg har haft mulighed for at lege lidt.